lidt bange. Og nu er han bare så tillidsfuld. Dygtig. Men ikke undervurdere, at Malene skal koncentrere sig. Nogle gange så undervurderer pigerne dem, og så eksploderer de. Dygtig. Det er korrekt. Nu rører jeg ham heromme på den anden side. Det skal han jo vende sig til. Heromme på den her side. Den højre side er altid sværest. Ja, yeah. Hvor er de gode. Så bevæger jeg mig lige lidt. Dygtig. Og jeg tror, at han siger til mig, at jeg godt kan sige op. Så det vil jeg forsøge. Så det er altid det spændende afgørende øjeblik. Er det klar til, at man svinger sig op? Dygtig. Basse. Glemmer lidt indad her, og at han kan mærke, at jeg er der. Dygtig. Hvor er det god. Hvor er det god. Hvor er det god. Han kan selvfølgelig ikke mærke mig, fordi jeg vejer ikke ret meget. Men han er også rigtig tillidsfuld nu. Så det er vi jo pæve stolt af. Good boy. Good boy. Og hvis han går lidt fremad, og så drejer Malene ham bare ind i indvendigt. Det vigtigste er, at man kan sidde på dem, og at man aldrig går for hurtigt frem. Fordi hvis du går for hurtigt frem, så mister de lidt tillid. Og så er det, at man hverken kan komme af eller af, uden at man skal knække dem. Du er nødt til at have lov at sidde på hestene. Good boy! Hestene skal give dig lov til at vil have dig på ryggen, så vil de rigtig meget. Og de her, de har ikke været sådan helt nemme, men det er han nu.